FC Vestsjælland. Nordvest FC's tur til denne semifinale er gået over en sejr i første runde over divisionsholdet. Og så kan det godt være, at det er en pokalkamp mod Danmarks mandskab. Sådan en der, den er altså dejlig at sparke ind. Ja, målen er jo lige store. Ja, vi står mulighed til indskiftet ramme. Kommer han igen, Erkan Aslan over til venstre. Det er glimrende overlap, det der. Michael Nielsen dernede i Nordvest forsvaret, der får sat en stopper for det. Fred ramme. Lysgaard, der er blevet sendt frem. Ja. Efter indskiftning af Mads Bøjsen, har lagt sig ned i centerforsvaret. Bøjsen. Nej, det er bare, hvor lang tid har vi? Jamen. Skade, har ikke spillet de sidste 3 kampe. Tackles godt her. Thomas Christensen. Og det er klart, at områderne bliver ikke så store for københavnerne, i og med Nordvest FC's højresiden til Nordstrand. Skidt aflevering fra ham. Den er Champions League-fodbold. Barcelona tager imod Chelsea i en og Nordvest FC får trævlet op. Broskov. Ja, det er en god bold ofte faktisk, og står selvfølgelig og clear bolden lidt og har problemer i den del af spillet her, hvor de skal holde ved den og sætte noget op. Så. Han har muligheden 2 mod 2. Ja, så er det så 1 mod 3. Han skal der bare udfordre her. Broskov. Kasper Fransen kommer med indenfor. Udmærket af Simon Broskov jorden foran ham. Ja, det er fremragende. Hul på sidste kvarter i parken. Sammen. Broskov igen.